Hej, i dag vil jeg godt vise jer min nyeste gameplay her i Monster Kingdom, og jeg spiller sammen med en af mine venner, Mikkel Crafting. Mikkel Crafting, prøver lige at tale. Ja, hej. Ja, men klokken er lidt over 1, så jeg er rimelig træt, men så bliver bare en hurtig gameplay på, jeg ved ikke, 2 practice games i Kingdom. Ja, lidt. Ja, men allerførst har jeg lige min orme, som jeg Jeg tror kalder faktisk, klokken er sådan godt 1:30 nu. Ja, lige nu. Det gør jeg. Oh my god. Hvordan får godt dræbe mig? Så vælger man lige den der bjørn nu. Din. Hvad skal bjørnen nu? Det er dumt, eller den er. Det er stinkdyr. Nå, det er godt. Det tror jeg da. Jeg skal en vaskebjørn, det er stinkdyr, sådan en med striber. Det kan det være. Det er sådan en med rihøn med horn, what the fuck. Altså, Ja. det er sådan en mini, og den kan bare på en sådan 10 der. Det er mega sindssygt. Se. Jeg kan one-shot den der. Mega lidt. Jeg kan det. Den siger det godt. Mhm. Den kan bare dø sådan en med rihøn. Ja. Det er bare den med rihøn, den på er bare helt vildt. Ja. Jeg hader. Det var virkelig ikke meget XP og penge, jeg fik der. Og jeg prøver lige at hacke den sidste her, inden jeg slukker min gameplay. Den går ikke så lidt lang tid. Men altså, whatever. Ja, whatever. Sådan det. Kom videre. Ja, jeg tager det med. Så vil jeg lige samle liv. Ja. Ormi, som jeg kalder ham. Bare rolig og guys herude. Jeg taber ikke kampen. Se, nu misser jeg. Jeg er 100% på den, jeg misser. Ja, og nu dør han. Jeg er 100 på det. Jeg er 100 på, at han dør. Og nu vidste jeg det. Jeg har godt punkt. Nu vidste jeg det, Mikkel. Og det er lige slap psykisk skilt på sådan der Badass Lars. Ja. Badass Lars. Hørte du det, Badass Lars? Badass Lars. Jeg one-shotter ikke. Jeg bruger 2 slag med fire focus. Altså mit normale attack. Jeg kan one-shot den forhåbentlig. Ja. Og den næste her, den dør ASAP. Altså, det er lige med Rigen, det går bare på aktion igen og dræber den klamptyr. Ja, den one-shotter helt seriøst. Min Marien. Den er OP. Jeg bruger sådan en MK og sådan noget. Ja. Så det er bare sådan Men der var mit gameplay. Vi ses i næste uge. Vi ses.